Velkommen til Danmarks eneste, fedeste og uden tvivl bedste podcast om professionel wrestling. Og Kim, det her er jo et af de show, jeg har glædet mig til. Jeg glæder mig jo faktisk hver gang lytter jeg til at snakke om wrestling. Jeg kan ikke snakke nok om wrestling. Og jeg kan også glæde jer lige kort. Tidligere i dag har jeg faktisk optaget et prediction-afsnit sammen med en ny en, vi indlemmer i folden, Jonas Holm, omkring AEW Full Gear, her der bliver afviklet på lørdag. Og det grunden til, at vi har set os nødsaget til at hive en ny person ind, det er, at Kim han mener, at jeg udsatte ham for tortur, da han skulle se et NEW-show. Så derfor tænker jeg, at Kim han skal have lov til at snakke om det, han er bedst til, dansk wrestling og WWE. Så det kan godt... Jeg vil bare mene, at jeg er bedst til at snakke om wrestling, men jeg ved ikke helt, om jeg kan lade AEW for... Nej, men det er jo også netop det, der er hele humlen ved det her, Kim. Det er jo, at i din verden, så er det jo indie wrestling, når det er værst, eller hvad man kan kalde det. Så jeg tror bare, at for alles bedste, og for at få en så saglig indgang til AEW, så tror jeg, det er meget godt at hente lidt eksperthjælp ind udefra. Men det er jo ikke det, vi skal snakke om på det her afsnit. Det er jo DPW's seneste show, Karriere versus Karriere. Og inden vi kommer jo til main eventen, hvor vi er så utrolig heldige at have får muligheden for at snakke med Johnny Casanova, så skal vi lige gennemgå det her rigtig, rigtig spændende kart, som er en god blandet sækbolcher, eller postbolcher, eller hvad man kalder det. Men Kim, kan du ikke lige prøve at sætte lidt ord på showet, inden vi kaster os over det? Jo, altså, det her show, det har jo ligesom, altså, Johnny Casanova, vi er jo egentlig stoppet lige op, lige inden det blev coronatid og alt det her. Så det var egentlig et stykke tid siden, han sagde, at han egentlig gerne ville stoppe, men så på grund af corona, så kunne vi ikke rigtig få det til at, du ved, at passe med, at han skulle have hans sidste kamp, for det er jo det, jeg sagde til ham. Jeg synes, det er dumt, han tager en kamp inde i corona, ikke? Fordi jeg vil godt være helt ærlig, men altså, DPW-showsene under corona og lige efter corona, de kørte ikke specielt godt. Der var sagt ikke ret mange mennesker at se det. Så jeg synes, det i hvert fald, hvis det var mig, så ville jeg i hvert fald være træt af, at skulle have min sidste kamp. Og så sad der måske, du ved, 20 mennesker og kigger det, ikke? Så det er altså lidt sjovere at have det, ligesom her, hvor der er små 200 mennesker, og de går lidt mere op i kampen. Så jeg tror også Johnny, det kan han selv fortælle lidt om, men jeg tror også, at han var glad for, at vi rykkede det lidt. Ja, men altså, selve showet, det var jo det, jeg kalder en one-match show. Altså, egentlig var, havde vi egentlig bare kørt mest på den her Casanova-kaos-kamp. Det ligesom skulle være den, der trak det hele. Og så de andre, det var sådan lidt mere, som du siger, en pose blandede bolde lidt sådan, og for at se, hvem der var klar, og hvem der ikke var. Sådan noget, så. Ja, jamen helt klart. Det var sådan set det. Ja, fordi det er jo meget godt at vide det, fordi jeg tror, at det giver lidt bedre... en bedre vinkel for mig i forhold til nogle af de kommentarer, jeg har til, til kampene, fordi der var i hvert fald nogle ting, hvor jeg tænkte, ah, det giver ikke helt mening for mig det her, men det gør det jo nu efter det, du siger her med, at det er mere tænkt som en one-match show, hvor det er, at der egentlig ikke rigtig er noget, der skal bygges videre på, men det handler om main eventen med Johnny Casanova og få testet folk lidt af, i forhold til, hvor de er henne i deres udvikling, rent wrestlingmæssigt. Og så er der jo selvfølgelig nogle af de helt erfarne kanoner, der var med, som man kan bare se igen levere gang på gang på et utroligt højt niveau, hvis jeg må være så modig at sige det. Men Kim, lad os kaste os ud i det. Det er jo to af de nye wrestlere i DPW's stald. Sutherland Steel mod Adolf Hedlock. Og hvad er det for en to typer af wrestler, vi har med at gøre her? Jamen, det er jo to ældre herrer i forhold til, hvad vi sådan plejer at få ind af wrestler. Vi plejer jo næsten at få flest unge. Jeg vil næsten lige ved at sige knejder ind, når de starter som wrestler. Men altså, Sutherland Steel, han er jo faktisk 44, så det er jo en meget, meget sen alder at starte med at prøve at lave wrestling. Og han bor i Hinderup, det er jo sin nabobyen til Søgten, hvor vi træner.
Og det var, han var faktisk inde og se det her show, vi havde i maj inde i Søften. Sammen med hans familie. Og så kom man simpelthen op og spurgte, bag, hvor træner I henne? Så sagde han, vi træner jo ned. Lige her ved siden af nærmest, ikke? Så var han sådan en, og så kom han simpelthen til træning. Så altså, han har jo ikke været, i gang anden 4 måneder, vil jeg tro. Så, okay, imponerende. Ja, og det samme med Mr. Headlock der, altså han begyndte lige en måneds tid før, før Steel gjorde, kommer ned fra, helt nede sydpå fra. Jeg kan ikke lige huske helt nøjagtigt, hvor det fra, men altså han kører i hvert fald en god halvanden times tid for at komme til træning hver gang. Det viser noget dedikation. Ja, lige præcis. Det er to nye, og de træner sammen lidt, og også derfor, de får en kamp sammen. For, ligesom, og, men det er jo så lidt uheldigt, jo, altså, vi havde jo ikke så meget træning i hele oktober, fordi vi netop var rundt og lavede så mange shows, og ringen var jo simpelthen ikke ledig. Nej. Så der har faktisk ikke været nogen træninger, siden vi stoppede der i efterårsferien, og så til nu har vi faktisk ikke haft nogen. Altså, vi har haft en træning efter showet, men ikke nogen inden. Så det gjorde også, at det var lidt sværere for de nye, ligesom at få noget ringtræning op til showet. Men altså, men jeg synes, de klarede det ganske udmærket. Det synes jeg også, de gjorde. Altså, den første ting, jeg lader mærke til, det er jo i forhold til det der, hvad for en rolle indtager de to wrestlere. Det var man i hvert fald meget hurtigt ikke i tvivl om, at den gode Adolf Hedlock, han tog heel, at han var heel. Altså, det navn i sig selv, det siger nok lidt, at man er lidt... Ja, men Kim, prøv at høre, man har jo set mere skøre ting i wrestling, end at navnet burde alt andet lige betyde, at du er heel, bare fordi du hedder Adolf. Men det rammer. Her, Kim, der har du fuldstændig ret. Det rammer lige ned i det skal. Det er en heel-karakter. Måske vil nogen mene lidt usmageligt, men jeg synes faktisk, det er meget, ganske morsomt. Vi har prøvet at lægge den lidt på grænsen. Så. Ja, men det gør heller ikke noget. Kan man vist roligt sige, uden at gøre for meget ud af det, at det er nok ikke første gang, at der er nogen ting i den store wrestling-verden, der er lige på grænsen i forhold til, hvad man siger, og en del går måske en lille smule over. Men lad os komme tilbage til kampen, fordi jeg lagde jo mærke til, at Steel, han er jo meget... Han må helt sikkert have en baggrund, som, og det tror jeg vist også, du har nævnt for mig tidligere, som kickboxer. Det kan man se, det er i den grad spiller igennem. Jeg kom jo til at tænke lidt på Solo Sikoa fra The Bloodline, da jeg så ham med de der bare fødder, han kommer ind i og tapet ind, som sådan en rigtig altså street champ, badass. Og igen, både Solo Sikoa, men jeg kommer også til at tænke på den gode gamle film med Jean-Claude Van Damme. Van Damme, eller Jean-Claude Van Damme, vil nogen nok kalde ham, den gode gamle kickboxer. Altså, det varmer jo mit hjerte, når jeg ser sådan noget, hvor jeg bare tænker, oh yeah, kom så. Jeg synes i hvert fald, det var fedt, han selv kom med, jamen, han går egentlig bedst i at træne i barfød, og tænker, jamen, så gør vi da det. Altså, det er der ikke igen, det er der ikke andre, der gør i Danmark, vel? Så jeg tænker, det er da bare synes, det... endnu mere ud, ikke? Jo, men jeg synes, det er rigtig godt, at han allerede hurtigt finder sin karakter på den ene eller den anden måde i forhold til at ramme ned i noget og være unik. Fordi det er jo det er en af de ting, der er utrolig vigtige i wrestling, det er at ramme noget, der er unikt. Finde noget, hvor du tænker, det her, det er min karakter, og hold ved den, og så udvikle den. Lige præcis. Man skal i hvert fald forstå, at man ikke ligner alle de andre, ikke? Fordi så bliver man bare en af mange, ikke? Jo, lige præcis, og der kan man sige, den anden, Adolf, han falder jo også rigtig godt ned i det. Jeg synes, de har nogle gode karakterer. De er selvfølgelig rigtig nye, men jeg synes, de er spændende, og jeg synes, der er et rigtig, rigtig godt potentiale i at kunne udvikle dem hen ad vejen, hvis det er, man ligesom holder fast i den del. Og to af de ting, eller en anden ting, jeg også lader mærke til, det var to vidt forskellige stilarter, der stødt sammen i den her, hvor Adolf Hedlock var jo meget, ja, sjovt nok, mange hold og lock, altså hold og sådan noget, hvor at Steel, han var jo mere spark og lidt andet ting.
Og så synes jeg generelt set, at det var sådan en fin kamp. Den kørte lidt frem og tilbage. Momentum skiftede i den. Steel, han kommer lidt op. Hedler kommer tilbage. Og så bliver jeg jo, så jeg jo en af de moves, jeg synes, der er rigtig dejlig. Jeg så jo en god gammeldags Dragon Screw. Og det kunne jeg jo godt lide på den gode, da Hedlock laver den. Det synes jeg jo er fedt. Det er jo sådan noget, jeg synes, det er sådan et fedt move, fordi det er nemt at sælge. Det var ganske godt udført, faktisk. Så er der på et tidspunkt, hvor Steel, han så rammer forbi, ser det ud til. Men ellers så vender den jo, som den skal, ikke? Og Steel, han laver et spear også, som egentlig er ganske fint. Men Kim, hvis du sådan skal sætte nogle ord på kampen, nu sidder jeg jo bare og ramser op og fortæller lidt om, hvad jeg så. Nå jo, en sidste ting, som jeg også rigtig godt kunne lide, at Sutherland Steel lavede, det var jo, han lavede The Miss Kick på Hedlock. Det var jo en af de ting, jo, Miss vil i hvert fald sige, at det er ham, der har opfundet det. Hvis du spørger Daniel Bryan, vil han jo nok sige, at det er ham. Så den diskussion lader vi de to om, men der var sådan nogle gode sekvenser. Det var jo det, jeg prøvede at lægge mærke til i den her kamp, lidt at sige, hvad er det for nogle ting, der er vigtige her, og det er, at der er nogle gode sekvenser i det, det skifter lidt frem og tilbage. Og så, jamen, jeg synes, jeg var meget positivt overrasket over det, i forhold til, at de ikke har wrestlet længere tid, så det var en positiv overraskelse for mig at se de to. Også fordi, jeg synes, den der måde, Adolf Hedlock, han bevæger sig rundt på, han har sådan lidt, nærmest sådan lidt, hvem er det, han minder om? Han minder sådan lidt, jo, nu kan jeg huske det. Han minder lidt om den gode gamle William Regal i sin bevægelse, da han var ung, den der måde, han bevægede sig rundt på. Ja, det var det var. Nå, undskyld, Kim, jamen, nu sidder jeg bare og efterløs om det her. Jeg vil sige, alt i alt var jeg rigtig, rigtig positiv i forhold til den her kamp. I hvert fald det var jo egentlig meningen, at vi skulle have haft det, jeg kaldte popcorn-kampen. Du ved, kampen lige før main event. Ja. Men så var jeg faktisk nede og hjælpte dem lige med at snakke kampen igennem. Jeg kan give det ugen op til. Ja. Og så tænkte jeg egentlig, det virker sgu egentlig meget fornuftigt, det de har tænkt sig at lave, og det virker som om, de havde rimelig styr på, hvordan kampen skulle bygges om. Og så tænkte jeg, jamen ved du hvad, jeg prøver at skulle flytte det til main event, eller ikke til main event, til åbningskampen. Ja. Fordi jeg synes jo, en åbningskamp egentlig er rigtig, rigtig vigtig. Eller måske endda næsten den vigtigste kamp, fordi det er ligesom den, der får sat stemningen i et wrestling show. Ja. Og jeg tænkte, jamen det kan de sgu godt gøre, så det fik jeg at vide på dagen, jamen I har sgu åbningskampen, for de ved godt, at jeg godt kan lide, altså jeg synes åbningskampen er rigtig vigtig, så jeg tror også, det var ligesom bare et klap på skulderen til dem, at de fik lov til at få den kamp, jeg havde drillet dem lidt med, at de havde den der popcorn-kamp. Jamen det kan man, eller hvad man kan sige, mellemretten, ikke? Jo, lige præcis, jeg forsøger som regel altid ikke den kamp, jeg synes, der kunne være dårligst eller ikke dårlig. Altså, jeg forsøger ikke at lave en dårlig kamp, men altså den kamp, hvor jeg tænker, den kan lige få publikum måske lidt ned inden main eventen. Ja. Den forsøger jeg altid at lægge lige inden main eventen. Så sådan er det. Det giver mig altså, god mening. Ja. Men altså, jeg synes også, altså, jeg gik faktisk ud og så den her ned fra merchandise-boden, og jeg synes faktisk, der hvor jeg stod dernede, der virkede den rigtig god. Altså, der var lige nogle, altså, der er jo selvfølgelig fejl, og det er der jo altid. Ja. Det er to nye gutter, der møder hinanden, og det er første gang, hvor de egentlig møder hinanden. Eller har en wrestlingkamp, hvor der er, hvad skal man sige, wrestlingfans og mange af dem, ikke? Altså, præcis. Altså, i forhold til i dansk standarder, ikke? Så jeg synes faktisk, når man tænker på, at det er deres første kamp, så synes jeg, så kan jeg sgu ikke sige så meget andet. Altså, jeg synes, Steel's bukser, de er forfærdelige grimme, men altså, det ved han så også godt. Så synes jeg, jeg synes også, det var lidt cool, at Hedlock kom ind til Chris Benoit-musik. Ja, det ved jeg i hvert fald, der var nogle af de der hardcore fans, der sad og mobbede lidt over. Ikke? Så, altså, der synes jeg også, vi sådan lige startede med at tage røven lidt på folk, og de blev ligesom vækket lige fra start. Ja, men der var mange ting, og så altså, synes jeg også, det var meget fint, den der interference, der også var, hvor at, en af tilskuerne var op, og Hedlock, han gik ud og
Ja, det er jo den kære Mikkel Mårgaard, jeg har fortalt dig lidt om, der ikke helt kan så meget. Og han er jo kendt i Randers, fordi han har været til samtlige wrestling shows i Randers nærmest gennem årene. Så jeg tror ikke, der var ret mange af Randers tilskuerne, der måske vidste, han også var begyndt at træne sig, da Hedler faktisk går hen og tæver ham. Så bliver sådan helt... Folk bliver sådan helt... Så slår du ham bare, ikke? Altså, du kan ikke slå Mikkel Mårgaard, der står derovre. De vandt, der står og råber som gal hele tiden, ikke? Så det jo, var derfor, det synes jeg også var. Det var rigtig fedt, at det netop har den, at folk ikke lige fanger den del af det. Fordi så får det en større effekt i forhold til det. Jeg vil i hvert fald sige, at det er nogen, jeg vil holde rigtig meget øje med gående fremadrettet, fordi mine forventninger til dem, næste gang vi skal snakke om en kamp med de to, hvor en af dem eller begge to kæmper mod hinanden, der vil jeg i hvert fald sige, der har jeg nogle helt andre forventninger til, hvad det er, at de skal kunne levere. Nu har de, nu kan man kalde det lidt, det var lidt en gratis omgang for dem hos mig til at starte med. Men jeg synes også, det er vigtigt, at når vi ligesom snakker de her kampe igennem, også, som jeg også har skrevet til nogle af dem der med NEW, at ja, der er bare nogle andre forventninger til dem nu. Altså, de er ikke talenter mere. Og den der forventning, det er jo ikke sådan, at jeg forventer, at det blæser ud med fuld musik til at starte med. Men det der med at bygge på og blive bedre og kunne vise mere og kunne sætte en endnu bedre kamp sammen, den var rigtig fint sat sammen af, at... at de ikke har mere erfaring, men næste gang så... Ja, og det gode var også, at de overholdt lige nøjagtigt den tid, de har fået. Den blev overholdt til punkt og prikke, der var, du ved, igen, jamen, jeg synes bare, du ved, de var gode, måske lige lidt for meget klappe kage af den kære styre for at få gang i folk, men altså igen, bedre at forsøge at få gang i folk, end at glemme det i hvert fald, ikke? Jeg var fuldt ud tilfreds med, at jeg roste dem også bagefter, fordi jeg synes faktisk, de gjorde det rigtig, rigtig godt. Jamen dog, det ville jeg da egentlig godt have hørt på bånd, Kim. Ja, men jeg tror bare, at det var en god kamp. Nå, okay. Ja, okay. Ja, mere var der nok heller ikke. Så er jeg mere rolig, Kim. Så er jeg meget mere rolig. Det sker heller ikke næste år. Nu har de fået den ro. Det er også det. Jeg tror også, at der er nogen, der får et chok, hvis det var, det skete det andet. Men skal vi ikke bare komme videre til den næste kamp? Det er jo den gode skotte Lou King Sharp mod Lilo, jeres champ. Og jeg blev nærmest jeg blev skudt tilbage til min ungdom med Lilo, der kommer ind til Chesney Hawks, the one and only. Altså det allerede der, at kunne det gå hen og blive min nye yndlingswrestler på den danske wrestling scene med sådan en introsang. Var det en intro altså, jeg har jo forsøgt at sige til Lilo, altså når man kommer ind til noget musik, hvor der bare siger, bum, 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 altså, må man jo godt bare virke, som om man er lidt, måske selv er lidt vågen og lidt gang i en. Men altså, jeg kender ikke nogen som Lilo, der kan få selv det bedste dansemusik til at virke, som om det går i slow motion. Altså, ja, han er svært væk nogle gange, den kære Lilo. Ja, men jeg synes, hans intro... Der er ikke meget begejstring, når han sådan kommer ind. Nej. Altså, jeg plejer at sige, at jeg går bare rimelig sur ind til ringen. Men altså, Lilo, han tankerer da i hvert fald om min begejstring. Han mangler lidt connection, synes jeg, sådan med publikum. Ja, det undrer mig lidt, fordi altså, han ved godt, hvordan man gør det. Det har jeg da set op i Sverige og sådan noget. Så altså, jeg synes sgu, det virkede lidt kedeligt at komme ind. Men jeg ved heller ikke rigtig helt, altså, han plejer at være lidt heel. De sidste par gange i Aarhus, der har de faktisk også kunne lide ham, og nu kunne de i hvert fald også godt lide ham i Randers, så det var i hvert fald ham, de valgte frem for Lou King Sharp. Selvom Lou King Sharp, han jo forsøgte at danse Lilo ud af ringen med Staying Alive, ikke? Altså nu er jeg ikke den store danser, og har ikke ret meget forstand på dans, men jeg ved ikke helt... Jeg tror ikke, de vinder nogen dansekonkurrence, skal vi ikke bare sige det sådan? Nej, det ved jeg ikke. Altså, jeg kunne sagtens se, hvis der findes en skotsk udgave af Vild med Dans, så vil jeg... Så er det kun i Greve, er det ikke? Så vil jeg våge at påstå, at den gode Lou King Sharp skulle ringes op af en booker, eller hvad man kalder det der, inden fra en caster. Det er sådan, det hedder, inden fra Vild med Dans i Skotland. Fordi så vil jeg da i den grad sørge for, at der sker noget der. Men altså, der var jo mange rigtig interessante sekvenser i den her.
Der var et baseball slide, det synes jeg altid er et fedt move, når det bliver brugt rigtigt, når personen står uden for ringen. Der var nogle missede stoleslag fra Luke King Sharp, hvor han rammer sig selv også. Rigtig, rigtig fed sekvens. Også han, da Luke King Sharp misser et frog splash. Og så lavede Lilo, det lagde jeg mærke til, det var en spinning elbow, lidt a la Judas-effekt fra Chris Jericho. Den var også rigtig fed. Og så Luke King Sharp, der kommer med et lækkert low blow. Så en fed kamp. Men det virkede sådan lidt, der var ikke, var der noget bælte på spil, fordi det havde jeg lidt svært ved at finde ud af, om der egentlig var. Ja, der var Luke King Sharp, han havde den, der hedder UEFA Lightweight titlen. Faktisk det bælte, Michael Green har haft også. Ja. Jeg tror faktisk, Luke King Sharp vandt det over. Ja, eller Michael Green. Ja, det gjorde Green. Han også til ja. CCW-show. Ja, det skal nok passe. Så det var faktisk den titel, der var på spil, men altså Lilo er jo DBW Lightweight. Ja. Den titel var ikke på spil. Nej, okay. Ja, men det var bare sådan lige lidt uklar, lige præcis, hvad der var på spil i forhold til. For jeg synes ikke, det blev sagt tydeligt. Det er måske en god ting i forhold til hende oppe i ringen, at det bliver lidt mere tydeligt, der var det bælte på spil, fordi det kunne måske også. Nu har Luke King Sharp ikke nogen som helst former for problemer med at få publikum med sig eller imod, så alt efter hvad for en rolle han skal spille. Og han er, altså jeg er bare imponeret over, at folk fatter, hvad han siger, fordi når hver gang han snakker i en mikrofon, så forstår jeg ikke et ord. Nej, med det accent der. Men jeg synes virkelig, han er dygtig, og det kan man også godt se. Han leverer på et meget, meget højt niveau i den her kamp. Jamen, altså, jeg elsker Luke King Sharp. Det er der ingen tvivl om. Han er en af mine yndlings wrestler og sådan her fra Nordeuropa. Altså, jeg synes, at han gør det altid fantastisk. Og jeg sætter aldrig nogen begrænsninger på ham. Det er jo han, der var med selv styrer. Ja, men det vil også være synd at sætte begrænsninger på Luke King Sharp, fordi så tager du noget af det der, den der vildskab og den der ud af ham, som vil ødelægge en kamp. Der var på et tidspunkt, hvor jeg kunne se, at de var nede bagved, hvor jeg ikke rigtig kunne se, hvad der skete, men altså, selvom lige jeg ikke fik den sekvens med, så synes jeg bare, sådan alt i alt, at Luke King Sharp, han outshiner Lilo i den grad. Jamen, der er længe tvivl om, hvem der er. Altså, de kommer faktisk begge to fra Fake or Break, selvom det er en svensk og en skotte, og så har de begge to haft deres første kamp her i Danmark, så det er jo lidt sjovt, jo. Ja, men det er da ganske interessant. Så jeg synes, hvis vi kigger på kampen, jeg havde nok forventet mig lidt mere af Lilo, at han kom lidt mere ind. Det er selvfølgelig også svært, når du ringer med Luke King Sharp og forsøger at spille op til ham, men jeg kunne godt have brugt lidt mere for Lilo. Jeg synes ikke helt, han leverede på, hvad jeg havde forventet af ham i den her. Jeg tror, når man møder Luke King Sharp, så skal man passe på, at man ikke bare lader ham køre sit eget løb. Fordi hvis han, han har det med at sige, at står og snakker der i starten, inden kampen går i gang, så er det sådan, jamen du står egentlig bare og kigger på, at han sviner alt og alt til, så kommer til at ligne sådan lidt en flad flødebold. Han skulle bare have knaldt ham ned bagfra. Jamen, der var faktisk på et tidspunkt, hvis du lå mærke til, så går Lilo op og løfter hans bælte, hvor publikum jubler, ikke? Altså, han skulle bare have gjort noget tilbage, ikke? Jeg har også sagt til Luke Sharp, det kommer aldrig at ske, hvis han møder mig, altså. Jeg står ikke og hører alt hans lort, altså. Det kommer ikke til at ske. Nej, men det er også det, der var det ærgerlige. Altså, luk munden på ham, for så vil han jo i den grad have publikum med sig, sådan som et knips, ikke? Altså, det er, at han er faktisk nem nok at spille op mod, hvis du bare udnytter det der med, at han kæfter op på den måde. Ja, du skal jo bare være klar på at give igen, ikke? Altså, fordi altså, jeg kan nok godt se på Luke King Sharps side, altså, hvis han står og hygger sig med det der, ikke? Jamen, altså, hvorfor skal han så ikke blive med det, altså? Ja. Men jeg synes, det var faktisk et generelt problem på det her, med mange af de her kampe, det var, at jeg synes, heelsene dominerede for meget i forhold til facene, så. Jamen, der var faktisk den her kamp, og den næste kamp også, og Elena-kampen, der synes jeg, det var gennemgående tema. Det var simpelthen for meget heels og lidt for lidt face, og det er sådan ligesom, det duer ikke. Altså, man er nødt til at ligesom også sige, at jeg skal have noget igennem i kampen, for ikke at ligne. Altså, der er ikke nogen, der gider at holde med en, der kun får tæver. Det kan godt være, at man vinder, men altså. Men man skal altså også vise, at man kan noget. Ja, han skal vinde som en heel. Ja.
Og det er jo netop, som du siger, den næste kamp. Nu har jeg jo set Ragnar et par gange efterhånden mod La Parca, og det var jo, altså, der var en sekvens, der overskygger alt det andet. Jeg synes jo, det var en ganske udmærket kamp med nogle... Jeg må indrømme, jeg synes, det var en lortet kamp. Okay, jamen jeg synes, grund til, at jeg synes, det var en udmærket kamp, det var det der moment, hvor jeg tænker, hvad sker der her? Nu kan I godt høre, at jeg lytter, og jeg griner, for det. Jeg kan ikke lade være med at grine af det her. Hvor at La Parca, Ragnar står og kigger på ham, La Parca, han laver, altså kører frem og tilbage i ringen, ud i tårne, og til sidst for at blive forpustet. Jeg tænkte, hvad fanden sker der her? Det var hovedet og klodset på nogle punkter, ikke? Men der var bare sådan et segment der, hvor jeg synes, det gør den sgu meget underholdende på en eller anden måde. Ja, men jeg synes bare, når der kampen før har været lidt comedy, så skal man passe på med at komme med en comedy-kamp mere. Ja. Det er det bare tydeligt præg af, at de ikke havde set noget som helst, eller følt med i nogen som helst af de andre kampe, fordi de tog sådan lidt hulter til bulter og tænkte allerede, de, som, hvis de har fulgt lidt med, så vidste de godt, at de tænkte, altså man skubber heller ikke til en dommer. Midt i, altså næsten starten af kampen skubber La Parca til dommeren. Nej. De har ingen mening, fordi altså, så er han allerede blevet disket. De lavede et eller andet mærkeligt, at de går over os, spot med nogle stole, som ingen mening gav overhovedet. Ja. Hvor det, jeg forstod det da. Ja, altså hvor La Parca ligger så ned efter skubbet dommeren og lader små, og kaster stolen over til Ragnar. Ragnar slår stolen ned i jorden og ligger så ned. Ja, ja. Og så rejser de sig op og fortsætter kampen. Altså, jeg forstod overhovedet ikke, hvad det gik ud på. Ja, det er spot, altså, jeg... brugt til noget, rigtigt, kan man sige. Nej, lige præcis. Det gør ingen mening overhovedet. Altså, det, ja, der var, jeg synes, den var lidt rodet. Jeg synes, at Ragnar fik alt for lidt ind. Altså, sådan som jeg umiddelbart talte, så tror jeg, han fik 5 eller 6 moves ind, hvor det var, du ved, halvdelen af det, det var close lines, og så vinder han med et eller andet, hvor La Parca sidder på en stol. Altså, jeg synes, det var rodet underlig kamp. Altså, men det er jo sådan en, hvor du netop siger, Kim, ikke? Sådan en som Ragnar, så vil man forvente noget mere fra ham. Ja, ja, han er der, hvor han jeg synes ikke, han... ikke sådan en kamp, den er god nok for hans side. Altså, igen, La Parca, nu ved jeg, hvem der er La Parca, og ikke? Altså, men det stiger igen, det er en, der ikke. Det, nej, men det er en, der ikke har wrestlet ret meget, ikke? Altså, synes jeg, altså, han kan ikke rigtig sige, men det er hans fejl, vel? For han gør jo egentlig, hvad han kan. Ja, og han... Men retten skal styre lortet, ikke? Altså, ja. Han skal tage mere over og vise, at det er ham, der styrer. Altså, La Parca er jo det, jeg kalder en jobber, men der får lov til at lave et move eller to, ikke? Men han dominerede jo faktisk kampen i 10 minutter ud af de 12 eller sådan eller andet, ikke? Altså, jo. Det duer ikke. Og han fik lov der, til at lave sit jogging show. Det var fantastisk. Ja, altså. Ja. Så, altså, jeg synes begge wrestlere så dårligt ud, sådan, ja. Mere eller mindre, fordi altså igen, La Parca var ikke klar til at dominere så meget, så han kom ikke til at se bedre ud af at dominere kampen så meget. Nej, men det er rigtigt. Så den her kamp var, ja, den så jeg ikke noget som helst fra under showet. Nej. Og det var da vist meget godt, fordi så havde jeg nok sagt lidt til. Ja, ja. Men skal vi ikke bare parkere den der, sige Kim, den levede ikke helt op til de forventninger, man kunne have? Nej, det gjorde den ikke. Så den næste, det er Nitro Green mod Nico Narcisco. Ja, jeg kan heller ikke sige hans bedste navn. Narcisco. Du skal have lidt mere swag, Kim. Tænding. Ja. Men det var jo en helt anden kamp. Helt anden kamp. Klart bedste wrestlingkamp på showet. Ja, det ved jeg ikke, men det var en kamp, hvor jeg synes, Nitro Green, han lever op til forventninger. Det eneste, hvis jeg skulle sætte noget og komme med sådan, være lidt konstruktiv i forhold til det, så synes jeg, nogle gange i kampen, den manglede lidt tempo. Jeg synes, Nico Narcisco fik for meget succes med at trække tempoet ud af kampen. Altså, jeg synes, igen, jeg testede jo lidt de to her, fordi de ville egentlig kun have omkring kriterier, så vi skal lave 20 minutter. Og det kunne jeg igen ikke lige se på selve dagen, men nu kunne jeg så se på optagelserne, at de har de bare så overholdt ganske pænt. Så på den måde er jeg egentlig godt tilfreds. Og jeg synes egentlig også, de kører kamp. Her, der vil jeg sige, der vil jeg rose dem for, at Nigel Green selvfølgelig får lidt tæv, fordi han er face, og Nico, han er heel, har selvfølgelig mest overtaget, men der er hele tiden comeback. Ja, ja. Nice. Så flow, det kører meget bedre. Det vil sige, at de får også publikum meget mere med, fordi der er ikke den der døde periode. Folk gider ikke at sidde og klappe på en, der får tæv i 5 minutter.
Du er nødt til at give dem det, der hedder hope spots hele tiden, og ligesom, ja, ja, det ligesom begynde at få dem ned. Og det hjælper heller ikke på publikum til at klappe for, at så kan give dem det hope spots. Fordi så gider de snart ikke at klappe længere. Ah, nej, så jeg synes faktisk, at den her kamp var rigtig, rigtig god. Ja, jamen, det var sådan, du ved, de helt store moves eller sådan noget, men jeg synes også, der var lækker chain wrestling i starten, og ja, jamen, det var da heller ikke rigtig nogen af de andre kampe og sådan noget. Så jeg synes faktisk, den skilte sig godt ud. Jeg havde så sådan nogle open challenge-lort, som det er, men altså, det er jo, hvad det er. Ja, ja, men det er jo altid svært, kan man sige. Ja, ja, men altså, det er jo igen det her, når nogen gange vil lave det, så får de lov til at prøve det, og så er det sådan, det er. Altså, ja, jamen, det synes jeg skulle bestemme det hele, så var det ja, ikke en open challenge. Han skrev også til mig inden, du ved, jamen, hvorfor jeg ikke annoncerer dig, jamen du er med i den opening challenge, så det, jeg kan ikke rigtig annoncere dig før, før på dagen. Så det er jo sådan, det er. Ja, det er jo sådan, det er. Ja, jamen, jeg synes, det var Nigel Green igen viser, han er virkelig, virkelig, kan man sige. Jamen altså, det gode ved Nigel er, at du kan putte ham ind med hvem som helst. Ja. Altså, han får altid en god kamp. Jeg vil også sige, hvis du ikke kan lave en kamp med Nigel, så skal du ikke... Ja, så skal du begynde at overveje, om det er wrestling, ikke? Altså, han er på det niveau efterhånden nu, hvor han kan følge med alle, tror jeg. Uden tvivl. Det skal han kunne. Det skal han kunne, simpelthen. Det er ikke noget, ja, han kan. Det skal han kunne, og det gjorde han også her. Ja, han er vel også den danske wrestler lige ved tiden, der wrestler allermest. Så, altså, ja, det tror jeg, han er. Ja. Jeg tror uden tvivl. Ej, jeg synes, det var en flot, flot kamp, som du siger. Der var hele tiden frem og tilbage, frem og tilbage. Tempo, men det er fordi, jeg ved, hvad Nigel Green kan. Han kan sætte endnu mere tempo i kampen, end han gjorde her. Og det er jo selvfølgelig, hvis man endelig skal, som jeg var kort ind på tidligere, skal sige noget, så er det det. Men ellers, altså, så er der ikke noget at sætte en finger på. Det, som du siger, der var alt det, der skulle være en kamp, fin længde på den. Den virkede på ingen måde lang. Jeg tror faktisk, når du siger det med tiden, så lagde jeg overhovedet ikke mærke til noget som helst. Jeg var helt investeret i den også, da jeg kunne sidde og se den bare via det klip, jeg fik tilsendt fra Peter. Det var en fantastisk kamp. Altså, sådan noget der, det, de begge to kunne, og italieneren var også god til at sælge, synes jeg især, lagde jeg mærke til. Det er Nacho Green også, men han var rigtig god til at sælge frem og tilbage et par gode spots. Man sidder bare nogle gange, og det er nok bare der, hvor jeg også er miljøskadet. Der er bare nogle gange, hvor man kan se, okay, nu kommer det her move. Nu bliver der lagt op til det her. Men ja, og nogle rigtig, rigtig gode ting. Og så hvad den der finisher, han laver, fordi det er sådan en eller anden, det er næsten en crossroad eller Cody Rhodes, men den har ikke helt det samme sving på. Hvad kalder han den? Jeg aner ikke, hvad han kalder den, men det er en eller anden form for de 10... Jeg ved, sådan en gammel mand som mig har svært ved at hoppe rundt i den, fordi man står bøjet den ene vej, og så skal man ryge hele vejen rundt den anden vej. Ja. Så jeg ved også, ja, nogle gange så har jeg det sådan, at hvis jeg hopper med i den der, så du ved, lander sådan altid lige på ægget. Ja. Så det ved jo ikke. Men jeg ved ikke, nej, det er også det er mest sikkert bedre land. Men jeg ved faktisk ikke, hvad han kalder det, altså noget. Ja. Så igen, jeg kan nok huske de mest basale wrestling moves nogle gange, så det er nok ikke lige meget, du skal spørge. Jeg ved ikke engang, om man har et navn for den. Nej, jeg synes, den var... Jeg kunne godt lide den. Jeg kan godt lide de der, når de har lidt... hvor man kan se, der er noget, hentet noget inspiration lidt tilbage i tiden. Ja, men også bare et move. Der er ikke mange andre, der bruger det. Jo med at finde et, præcis, man kan, og et, man kan lave på alle helst i hvert fald, ikke? Jo. Jeg vil nok sige, at der er jo nogen, hvor det kunne være svært at lave på en andre, men nu har vi jo ikke de... Ja, det er klart, hvis du møder en stor tyk gut, så kunne jeg godt forestille mig, så får du måske ikke lige lavet den. Men altså, det er jo ikke lige så mange af dem, han møder. Det er jo mest nogen på hans egen størrelse, og dem kan jo godt lave den på. Uden tvivl, der virker den godt. Så skal vi til den næste, en ren kvindekamp. Den eneste danske kvindelige wrestler, i hvert fald, der er aktiv. Vi har jo en rigtig spændende en på vej over i København. Elena Morgenstjerne, som der også har lavet en... Og vi har jo faktisk også Elisabeth, som var ring announcer. Hun har faktisk også haft wrestlingkampe, så... Hun er på vej måske, eller... Nej, hun har haft... Jeg ved ikke helt, hvor meget hun er længere, men altså, hun har haft kampe. Okay. Spændende. Og mod Ruby Roberts, som jeg har set et par gange nu efterhånden. Jeg synes, hun gør... Ja, den så du så dem også mod en anden i CCW der. Ja.
Jeg kan ikke huske, når det var, men ja. Det var ude i Tostrup. Og så, ja, og de har også mødt hinanden i 17, så det er faktisk tredje gang, de møder hinanden. Man kan godt se, at det var noget tid siden, altså Elena ikke har så mange kampe under bæltet. Ja. Det kunne man godt se, der manglede noget timing. Hun var god til at få publikum med. Altså, det synes jeg er kæmpe ros til det. Det var rigtig fedt at se. Jeg synes ikke, at jeg kunne se, at Ruby var blevet bedre. Nej. Jeg tror, hun har tabt sig lidt. Jeg synes, hun bevægede sig bedre, end hun gjorde første gang, jeg så hende. Ja, jeg synes nu i hvert fald, at det så bedre ud, end det, jeg har set tidligere fra hende i hvert fald. Jeg synes, hun var god til at styre kampen. Det var en af de ting, jeg lavede mærke til. Jeg synes, hun var rigtig god til at styre kampen. Hun lavede nogle gode ting. Også den måde, hun får solgt finishing movet på. Ja, altså finish sunset flippet, det var rigtig lækkert udført. Det var rigtig godt udført. Ja, jeg synes, der manglede, det var Elena, når hun fik tæv. Der var ingen lyd på hende overhovedet. Nej. Bare musestille. Ja. Du ved, så folk sad sådan lidt og tænkte, derimod har hun nu ømmet sig noget mere, eller været noget mere, du ved ikke. Altså, hun skulle være bedre til at sælge det, simpelthen. Lige præcis. Altså, hun er fin til at sælge, der bare ingen lyd på. Altså, når der lyden mangler, så går publikum død. Ja, det gør de. Det gør de uden tvivl. Folk vil rigtig gerne holde med Elena, men hun er nogle gange lidt svært ved at lige at give sig selv op til at få gang med folk. Så det var lidt synd. Men altså, jeg synes klart, det er den bedste af de tre kampe, jeg har set dem i. Det var den her. Jamen, det vil jeg give dig fuldstændig ret i. Der er ikke nogen tvivl om, at hvis Elena fik noget mere kontinuerligt kamperfaring, så kunne det blive rigtig, rigtig spændende. Fordi hun har nogle gode ting, og hun er sympatisk, og hun kunne bevæge sig egentlig bedre end længe set. Altså, jeg synes, det så alt i alt var det jo positivt at se, at det går den rigtige vej, når det er, der bliver investeret noget tid i det. Fint. Jeg synes, det var en rigtig fin tid på kampen. Den var ikke særlig lang, men det passede rigtig godt til der, hvor man kan sige, de to wrestlere er lige pt. Den skulle ikke være meget længere. Nej, den skulle i hvert fald ikke være længere, fordi igen, Nitro-kampen var lidt en halv lang kamp, ikke? 25 minutter, tror jeg, alt i alt. Og jeg vidste også, main event kommer nok også til at vare lidt tid, ikke? Så der var ikke brug for ret meget tid der. Det var mere lige for at få bygget broen fra hvad skal man sige, Nitro-kampen og så over til main eventen. Så altså, når jeg tænker på, hvor den lå på kartet, synes jeg, det var rigtig baseret, og jeg synes egentlig også, de gjorde det, de skulle, for lige at vende folk lidt op med, at Elena vinder, men samtidig ikke lave noget mere sindssygt, end at nu er folk klar til main eventen. Ikke? Så det synes jeg var fint. Det var en god appetizer. Og nu, når du snakker om main eventen, Kim, så har vi jo en lille overraskelse til vores lytter nu her. Fordi det er jo lykkedes. Det er ikke meget overraskelse, det er nu, du har nævnt det flere gange, jo, men altså ja. Ja, det er jo lykkedes os at få fat i den gode nummer på den gode Johnny Casanova. Og han har jo indvilliget i at deltage i vores gennemgang af den her kamp og sætte nogle flere ord på. Fordi jeg tænker ikke, at jeg egentlig vil overlade mikrofonen til dig, fordi så skal vi bare høre på en lang Kim Tenningros, altså manden, der kommer ind med en gylden kappe. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal mene om det, hvor jeg tænkte, er det en troldmand, eller hvem er det? Er det troldmanden for os, der kommer ind der? Det var den store regnjakke, jeg havde med. Ja, det var også det, jeg tænkte. Altså, det var jo mere en, der passede til Golden Boy. Han jeg vil bare lige sige, det er faktisk Ragnars mor, der har lavet den til mig. Så det, okay, jamen, så må jeg... Og det er faktisk lang tid siden, hun har lavet den til mig, men du ved, så har jeg været lidt face nogle gange, og så tænkte jeg, guldkappe og face, det passer måske ikke lige helt så meget sammen. Så jeg tænkte, nu skal jeg endelig være dum svin, så er det bare på med guldkappen, tænkte jeg. Det har du fuldstændig ret i. At det er. Men jeg synes, vi skal ringe den gode Johnny Casanova op, og så få ham til at sætte nogle flere ord på, så vi kan spare lytterne for dig. Fordi det synes jeg er en god idé.
Det synes jeg er en fantastisk idé. Nu kigger jeg lige kort her og taster et lækkert nummer ind her, og så ser vi, hvad den gode Johnny Casanova har at sige. Jeg skal lige se, om at... Sådan. Jeg tror, det virker. Håber, han giver et telefon. Goddag, Johnny Casanova. Kan du høre os? Det kan du tro. Nu skal jeg lige skrue lidt op for dig, så vi bedre... Kan vi få dig til at gå lidt tættere på mikrofonen? Eller skrue lidt op for din telefon? Fordi du er alt for langt væk, og vi skulle gerne have nogle kloge ord i den her podcast, så vi slipper for at høre på... Kaos, han terroriserer vores lyttere med... Det lyder fantastisk. Okay, hvordan var det? Jamen, det var helt fantastisk, Johnny. Og først vil jeg godt lige starte med, vi ved godt, vi aldrig får ros ud af Kim, så jeg vil godt starte med at sige tusind tak, fordi du har tid til at deltage i vores lille podcast her. Og... jeg vil jo egentlig, normalt så er det jo sådan, at vi gennemgår kampene, og, men Kim han skal jo ikke have lov til at sætte ord på sin egen kamp. Der vil jeg jo hellere have en lidt mere uvildig wrestler, der kan få lov til at rose sig selv, fordi vi bliver jo desværre nødt til at sige, at bisetricks, svinagtige wrestling af værste skuffe, var jo skyld i, at vi desværre ikke kommer til at se dig mere i en wrestlingring. Men måske... Vi er jo nogen, der kan sidde med et lille håb om, at der kan komme en revival på et tidspunkt. Men Johnny, kan du ikke prøve at tage os lidt igennem den her kamp og fortælle os, hvad for nogle tanker, der gik igennem dit hoved og alt det her? Altså selvfølgelig, det her var jo en stor kamp. Absolut min karrieres største. Og ja, som du selv også kom ind på, desværre også min karrieres sidste, som det ser ud nu. Og jeg havde jo selv valgt at gå ind til den her kamp. Jeg havde selv valgt Kaos som min modstander. Og det var der jo nogen, der syntes var dumt. Og det lå selvfølgelig i mit baghoved. Ja. Men det... som du nok kunne se på kampen, så synes jeg, at jeg gik ind med alt, hvad jeg havde. Og lige fra starten af kunne man se, at jeg havde ham lidt ude af hans comfort zone. Og der må jeg indrømme, at der følte jeg lidt, jeg havde overtaget. Vi var jo mange, der sad med et stort håb om, at du fik givet ham en ordentlig omgang Casanova-kærlighed, og så fik slået ham ud med det, og så sendt ham på pension. Men desværre skete det ikke, og det er der jo flere årsager til. Men kan du ikke prøve videre, Johnny, fordi vi vil jo helst undgå at høre på Kim. Gerne. Ja, men altså, vi kommer jo selvfølgelig ind i ringen her. Vi har selvfølgelig lige en kort stare down, som man skal have. Ja. Og igen, vi skal bygge spændingen op, og altså man kunne mærke, at crowded var jo elektrisk. Alle var klar, alle havde ventet på den her kamp. Uden tvivl. Ikke mindst jeg selv. Så ind og kæmpe var det første Kaos, han gør. Det er selvfølgelig at stikke af. Hvad havde du forventet egentlig? Altså. Ja. Lige hvad man kunne regne med, ikke? Han kører sine mind games, eller han kunne ikke håndtere mine. Jeg vil nok sige, at det var nok det sidste mest, jo ikke? Altså, han blev jo blæst bagover af det spil, du kørte mod ham, ikke? Altså, jeg tror simpelthen, at han ikke vidste, hvad han skulle gøre af sig selv, Johnny. Simpelthen. Altså, der var ikke nogen tvivl om, at det var allerede en mand, der var på vej på kollisionskurs der, men... Lige præcis. Og det var også den fornemmelse, jeg havde. Og jeg prøvede og først og fremmest... ikke gå ud der. Lad være med at spille hans spil. Bliv ind i ringen. Få crowded med mig. Det er jo trods alt der, min styrke ligger. Lige præcis. Og det kunne jo ikke gøres mere smukt i sådan en kamp som den her. Hvordan de ligesom bare fuldstændig blev opslugt af Casanova-energien. Og bare var med dig hele vejen. Bare derfrem jo. Lige præcis. Og vi, jamen som sagt... Jeg bliver ude, venter på ham, han kommer ind. Jeg bruger nok en smule for lang tid på crowded lige der. I stedet for at vende mit fokus på Kære, får han overtaget. Og så får jeg ellers smerten at mærke, og jeg kan jo godt huske vores chopkamp.
hvor kaos havde mig nede, og hvor han ærligt talt burde have stoppet, men fortsat. Vi havde en kamp i, tilbage i august, hvor at, jeg lige måtte ned. Der var noget hjerteflimmer efter 20 jobs ja. I løbet af én kamp. Okay, okay, ja. Men det kunne ikke være kaos, altså. 20 jobs for kaos. Ja, men... Han forsøger at gå tilbage til det. Han shopper ja. Mig, han kører mig rundt. Og det er jo... Det er jo her, at jeg ved, hvor han vil hen. Det er jo her, at jeg ved, okay, jamen, sørg for at få ham ud af comfort zone. Få ham vendt, få det stoppet, og så kører jeg et spil. Og jeg får ham jo vendt, får ham choppet lidt igen, ja. Og så begynder jeg at køre mit spil. Og så stikker han af igen. Igen, ja. Selvfølgelig gør han det. Ja. Selvfølgelig gør han det. Som den usling, han er, kan man sige. Jamen, altså, det er jo den måde, han kører på. Ja. Men så synes jeg også, at han er straffet. Og jeg ved, at publikum har ventet på det. Yeah. Så det er Bronco Buster time. Oh yes. Oh yeah. Oh yeah. Yeah. Og han får hele turen. Han får hele og jeg vil bare lige, sige det efter den der skide Bronco Buster, at jeg stadigvæk har en bule i mit baghoved, fordi jeg stod hovedet ind i ringposten. Jamen, det er jo dejligt at høre, Johnny, at du ramte ham, så han kunne mærke det. Fordi det er jo, han plejer jo at sige, at... han bedst kan lide, når folk gør det, så man kan mærke det. Så det, du har jo gjort det fuldstændig efter kaosdevisen, og ladt ham, så han kunne mærke det. Så fortæl videre, Johnny, fordi jeg synes lige et kort øjeblik, så var der en eller anden bjørn, der begyndte at brumme lidt, og den skal vi helst have stoppet. Der er ikke mange ting, at kaos og jeg vi er enige om. Ej. Men det, at man skal kunne mærke det, der er vi så sandelig enige. Ja. Og du kunne tro, jeg lå ham mærke det. Og han fik Ejle. Bronco Busteren. Oh ja. Så, jeg vil ydmyge ham lige der. Der må jeg indrømme, der steg det lidt til mit hoved, og jeg fik ham ned i et ydmygende pinde, hvor jeg pindede ham med hele mit vægt over sig, og hans røv i vejret. Ja. og, op. Vi hørte grinene. Ja. Og det kan han jo ikke klare. Nej. Det kan han jo ikke klare. Han blev sur, han gik straks efter. Var det øjnene, han gik efter? Ja, ja, men det... Og så begyndte han jo bare at køre sit dirty spil. Ja. Ja. Men der må jeg indrømme, der havde han mig lige kort. Men den der dobbelt countout, den var jo, vi jo rigtig, rigtig mange, der undrede os lidt over og sad og tænkte, det kan da ikke være rigtigt, det den her måde, det skal slutte på. Så hvad fik der ligesom til at tage det valg og forsøge at få ham tilbage i ringen? For dommeren havde jo egentlig stoppet kampen der. Problemet var jo, at jeg var chokeret. Ja. Jeg var blevet en smule desperat på det tidspunkt, da jeg valgte at give ham en stor line ud over ringen. Ja. Og vi begge to endte derude og kæmpede rundt, og ja, følelserne gik højt, så vi hørte ikke dommeren at blive talt ud. Sådan er reglerne jo. Ja. Men kampen var for stor til det. Kampen var for stor til, at vi bare kan stoppe der, og så bare lade publikum gå hjem på den Præcis. Måde. Og vi skulle jo have vinder. Ja. Så nej, jeg nægtede. Jeg nægtede, og det var meget for fremkaldt tilbage til ringen, om han ville eller ej, vi skulle starte den kamp igen. Uden tvivl. Og det var jo dejligt for os, der sad og kunne bære, at Kære skulle komme levende fra det, eller med æren i behold. Ikke at han har nogen ære, det lyder måske helt forkert, det må du undskylde mig, Johnny, men altså, det er jo... Tag os lidt videre, fordi lige pludselig så dukker der en eller anden op med en løvemaske, eller hvad er det for noget, han henter ind? Fordi ja, typisk kaos igen, der kommer selvfølgelig nogen til hans hjælp. Altså, hvad havde du forventet egentlig? Ja, men det gør der. Altså, jeg starter jo med, at jeg får ham ind i gang igen, og vi starter kampen igen. Og så kommer der selvfølgelig nogen og hjælper. Og det er jo typisk. Ja. Og vi har den lille skotte, der kommer først. Og afbryder det hele, og vi stopper kampen på hans vegne. Og jeg får jo den her store dive moves. Ja, ja. Og der må jeg indrømme, at luften går ud af mig et øjeblik. Det var jo et godt splash. Det var det. Og hvad gør han så? Trækker ham ind over mig. Den sejr skal han have. Men jeg tænkte, nej. Nej. Sådan skulle det ikke være. Selvfølgelig. Selvfølgelig kæmper jeg videre. Selvfølgelig kæmper jeg videre. Og de to, de våger bare på. Og dobbeltteamen, og de går ind, og fair skal være fair. Han tager en mand ind. Jeg er heldig. Ravn dukker op.
Ja, det var jo dejligt at se. Det var jo fortidens minder, der i den grad vendte tilbage som et, man kan sige, nærmest et spøgelses fra fortiden, helt tilbage fra de helt gamle dage. Der kom han som med skud, som en trold lige ud af en æske. Lige præcis. Og fun fact, jeg havde min første kamp i Dansk Pro Wrestling mod Ravn. Han har simpelthen været der fra starten af, og han har været en fjende, og han har været en ven, og vi slutter heldigvis af på den venlige del. Ja, det var der ikke nogen. Men så igen, så tænker Kaos, jeg kan ikke kun klare mig med en, så bliver der ved med at dukke folk op. Det gør der fuldstændig. Altså ud af det blå, hvem havde troet, at lige pludselig så skulle Michael Finn dukke op? Hvem havde troet det i DPW? Ja. Ja, det må jeg indrømme, det havde jeg ikke lige set komme. Nej, det havde jeg godt nok heller ikke. Men selvfølgelig. Lige pludselig så går lyset, og så er der en RKO til mig. Og der må jeg indrømme, der ser jeg jo bare loftet. Det var svinsk. Men altså igen, fy for helvede, altså Kaos, det er jo, ja, det var ulækkert. Ja, man må sige, at det er heldigt, at jeg selvfølgelig har flere allierede gennem. Ja, det var. Og igen, blast from the past, cool græde rammer. Ja, det så jeg godt, og det var jo fantastisk. Igen, hvem havde troet det, ikke? Alle de her gamle DPW'er, som er gået ud i Danmark og har vist deres skills, dukker nu op for den her kamp. Det er så meget, den her kamp, den betyder. Jamen, der var ikke nogen tvivl om, at det er jo årtidets kamp i dansk wrestling, det her har det været, ikke? Fuldstændig. Det er min karrieres kamp. Jeg er bare ked af, at den skulle slutte min karriere. Det var ikke min mening, hverken for min egen eller fansens skyld. På ingen måde, Johnny. Det var jo på ingen måde. Men kan du ikke lige tage os igennem de sidste minutter af den her fantastiske kamp? Ja, men vi har jo krævet inden. Han rydder ringen. Spear til højre, spear til venstre. Han rydder det hele. Jeg kommer med en stor rock bottom til Kaos. Han ligger der. Og så tænker jeg, ved du hvad? Nu er det nu. Jeg tager ham i en armbar. Ruller over ham. Går i bro. Spænder lågen. Og så tænker jeg, nu har jeg ham. Lige præcis. Nu har jeg ham. Og hvem kommer så? Ud af det blå. Hvem havde troet? Jeg troede, det var slut nu. Så dukker Headlock op. Uslingen af dem alle. Og han får mig jo så låst. Indtil at lyset går ud. Og så husker jeg ikke mere, end at jeg kigger op og har tabt til syneladende. Jamen, det må jo være. Altså, og så sådan en som ham, der skal have en afgørende rolle, det har du jo ikke fortjent. Altså, det er med jo alle de store navne. Ja. Alle de navne, der bliver hentet ind, der giver alt for dig. Og så bliver du bare sådan en eller anden gemen wrestler der. Man må jo give ham. Han tog sin chance. Han så, jeg kan få lidt fame her. Ja. Jeg har ikke sådan kendt navn endnu. Nej. Der har været alle de her store, klassiske gutter. Han så sin chance, og han tog den. Men på bekostning af dig, Johnny. Det gjorde han. Ja, på bekostning af mig. Jeg håber, han har en rigtig, rigtig grim smag i munden. Men kan du ikke fortælle os lidt om de følelser, så du får, der strømmer igennem dig, efter den måde, som folk alle sammen går ind til ringen og står og hammer og banker, og din meget rørende tale efter matchen? Jamen, jeg er selvfølgelig chokeret, også over selve kampens forløb. Ja. Og jeg ser ikke engang, at jeg holder min tale ud til publikum, takker dem og tænker på alle de gange, de har været der til at støtte mig. Altså, Casanova gimmicken er netop det, at jeg skal have folket med mig. Altså, hvis jeg ikke kan få folk til at grine og til at klappe, og til at, så har jeg overhovedet ikke gjort mit job ordentligt. Nej, præcis. Og det gjorde du jo i den grad. Og ja. Altså, jeg vil så lige sige, at Johnny har fået mig til at grine rigtig mange gange. Men undskyld, Kaos. Der var faktisk, jeg tror, der var optaget lige PT på din linje. Det var Casanova, vi er i gang med at fortælle en masse kloge. Du skal nok få lov til at sige lidt her efter. Men Johnny, mikrofonen er din igen. Jeg undskylder mange gange for afbrydelsen. Jeg beder. Hvis han nu kan være stille, så lad os gå det igennem. Ja, lad os høre tak det. Tak til folket. Tak til alle dem derude. Det var fedt. Jeg stod jo der, ikke, og kiggede ud på dem og bare kunne mærke alt den støtte.
igennem så mange år. Altså, og de var der jo. Altså mange af de gamle ansigter. Man har jo set mange af de samme fans gå igen. Og jamen, min gamle træner sidder nede i crowdet. Jeg vender mig om, og så står der. Så står en af mine elever, to gode wrestling buddies og min gamle mentor lige bag ved mig og har min ryg. Mm-hmm. Altså, kunne man bede om mere? Nej, på ingen måde. Det var et smukt, smukt øjeblik. Rørende, hvis du spørger mig. Det må man sige. Altså, jeg er ked af, at jeg bliver nødt til at gå ud. Men jeg må sige måden, at det skete på her til sidst. En ulækker kamp på alle mulige ender. Ja, det er det. På andre måder. Men den støtte, jeg modtog bagefter, og det bifald, det vil jeg jo huske af for jamen, altid. Det har man altid med sig. Det må du kunne tage med dig, og når du kigger tilbage på en gloværdig og smuk karriere, der har været med til at forme dansk wrestling, og vil komme til at din, kan man sige, din sjæl og din karisma og dit hele det, du har givet til wrestling, vil jo for altid komme til at hvile over dansk pro-wrestling. Det er der ingen tvivl om. Og det viste, kan man sige, slutningen på den her kamp også, og efterspillet i den grad. Det var jo et smukt, smukt øjeblik, Johnny. Så du så jeg synes, du fik præcis det, du havde fortjent. Ikke selve kampen, men igen, kaos, det er jo kaos, så ja. Det er jo, hvad man kan forvente. Ja. Men det er en storslået afslutning. Det synes jeg, det er der fuldt ondt og fuldt fortjent. Mange tak. Så jeg siger tusind tak for din tid, Johnny. Det var fantastisk, at du havde tid til at komme med dit det rigtige syn på kampen, uden at filtrere alt muligt andet idéer om det ene og det andet. Så tusind, endnu en gang, tusind tak for din tid. Tusind mange gange tak for dit store, store bidrag til dansk pro-wrestling. Det er selvfølgelig en smertens dag, at du holder op, men du vil jo for altid leve i sådan nogle store fans som os i vores tanker, og når vi tænker tilbage på pro-wrestling og det hele. Så endnu en gang, tusind tak, Johnny Casanova. Tak, tak. Ja. Jeg skal lige vågne op efter alle jeres tude, Marie, kig der. Så det var jo, hvis vi lige vender tilbage til det, som du får ikke lov til at snakke om kampen, fordi det, sådan er det ikke. Men det, jeg synes jo, altså jeg blev kuglekrede, Ravn, Michael Finn. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, men altså jeg tænkte, kom tilbage kuglekrede. Kan du ikke overtale ham til at tage en kamp mere, så han ligesom kan få sin afslutningskamp på den ene eller den anden måde? Fordi han var jo savnet. Jeg tror, det bliver lidt svært. Han var også nervøs for, om folk kunne kende ham, sagde bare roligt. Ja, det er jo sindssygt, mand. Jeg sad der, yes. Og Ravn med den helt gamle start, og jamen altså, det var så fedt. Altså, jeg synes, det var en super god og værdig afslutning på hans karriere. Det var så fedt at se, at de havde lyst til at dukke op på den måde og bidrage. Ja. Den bliver nok ikke meget bedre i dansk wrestling i hvert fald. Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, det var rigtig fedt at se den opbakning, der også var fra nogle af dem, der også kender ham. Så det synes jeg var smukt. Rigtig, rigtig fedt. Og Kim, så er vi jo egentlig ved vejs ende, fordi hvis vi gør det her kort, vi kommer til lige over en time, tror jeg, medmindre vi lige, der er et par få ting, vi klipper ud. Jeg vil godt sige tak, fordi I lytter med derude. Vi glæder os til at levere det her afsnit også til jer. Og vi glæder os til at høre, vise jer det her afsnit og give jer et indblik i en stor karrieres afslutning. Husk nu, at dansk wrestling, det har brug for jeres støtte. Dansk wrestling skal ses live. Der er en masse spændende wrestling i den kommende tid, og I har snart et show igen, Kim. Hvornår er det? Det er den 17. december i fængslet i Horsens. Ja, fantastisk. Og først desværre, eller næste år, der har vi et show med Nordic Elite Wrestling
i midten af februar, og så det, vi har desværre ikke noget, vi kan annoncere fra CCW nu, men det vil vi rigtig gerne have gjort. Så CCW, hvis I har noget, et show på beding, eller snart noget under opsejling, så giv lige lyd fra jer. Vi vil rigtig gerne høre om det. Og wrestleren og nørden siger tak for nu. Det har været en fornøjelse, Kim. Vi glæder os bare til at lave det næste afsnit til jer, så lyt med, giv os en anmeldelse, og husk at del alt det her fede wrestling-content, vi laver med jeres venner, så vi kan få bredt wrestlings glæde ud til endnu flere lyttere. Og endnu en gang, sidst men ikke mindst, tusind tak, fordi I lytter med.